Mit ædle lakaj. Nu har vi da reddet hele byen igennem. Der må der være et enkelt hus, hvor der er en pige, der ej har prøvet vores sko. Ja, se, der er et hus derovre, som vi ikke har prøvet endnu. Jamen Gud! Lad os komme straks afsted. Vent på mig. Hvor er det spændende. Jamen, goddag, ædelfrue. Ædelfrue, må jeg forestille dem for prinsen. Vi har søgt med lys og lygte. Ja, fordi prinsen har tabt sit hjerte. Jeg har det her. Og så vil vi gerne bekendtgøre, at i og med, at denne dato og efterkommer det aldrig serveret, så der skal der også blive verdensårsældet som en glas sko. Og så vil Jens slå den i sølle heller til det så være. Derfor nåede vi frue, om det kunne lade sig gøre, således at... Ja, jeg har kommet over endelig indenfor. Ja, jeg har 2 skønne døtre, det må være ikke af dem. Ja, det er der ingen tvivl om. Ja, kom ind. Værsgo, sæt dem ned, prins. Ja, sæt dem endelig. Hvor skal jeg gøre hesten? Så vil de godt se at gå ud med her. Ja, det er en. Hvor er så disse døtre? Ja, nu er jeg ikke. Nu skal jeg kalde dem. Magdalene og Sofia, kom! Hvor er saksen? Men er der slet ikke én pige i dette hus, der kan passe denne sko? Det er jo det sidste hus på vejen. Jeg har søgt alle steder. Det kunne være, at en af mine døtre kunne komme til at passe den. Askepot! Askepot! Jeg har jo lukket dig ind i kuldkælderen. Ja. Jeg må prøve den sko. Så skal vi se, om den passer. Perfekt. Jamen, den passer jo